med. Baby. Jeg vil også gerne pakke flere gaver op nu. Ja. Jeg henter en. Og det er tur, Signe. Ja. Far, prøv lige at se. Det er lige købe samtidig med dig på vej. Men det kommer ikke ud. Nå, er I ikke sammen? Vi er begyndt. Åh, de fine marker. Det er vi altså. Kan du ikke lige sige tak på filmen til mormor og bedstefar? Tak for filmen. Ja, for at du har fået det. Tak for kranen. Tak for kranen. Ja. Jeg synes bare, du sagde